I denne lille video vil jeg vise, hvordan du kommer ind i et TwinSpace. Du er knyttet til et projekt, det vil sige, at du er blevet inviteret til at deltage i et projekt, og der er til hver projekt i eTwinning tilknyttet et TwinSpace. Du går på eTwinning.nets hjemmeside, og her logger du dig ind over et lyseblå firkant her, og når du har logget dig ind, så går du videre til desktoppen. Herinde i desktoppen er der en fane, der hedder projekter, og her vil, hvis du så er blevet inviteret til et projekt, og du har accepteret det, du skal huske, du skal lige forbi meddelelser og måske se, at ja tak, jeg vil godt deltage i det her projekt. Men når du så har sagt ja tak til det, så vil det projekt fremgå hernede. I kan se, at jeg har flere projekter, men I kan se, at vi har et her, Gotlands PDV, og jeg har lidt flere herovre. I kan se nedenunder, hvor der står The Sea Around Us, der har jeg projektdagbogen, administrerer projektdagbogen og TwinSpace. Og det vil sådan være sådan de fleste af jeres projekter ser ud, når man er inviteret som deltager. Jeg har lidt flere, fordi det er mig, der har enten oprettet, eller jeg har administrationsrettigheder til den her. Men jeg vil gå ind i den her sådan Gotland PDV, og jeg trykker så på TwinSpace. TwinSpace fører mig så over i en helt anden del af eTwinning-portalen, nemlig TwinSpace, og det er for så vidt her, elever og lærere laver deres projekt. Der er en anden lille video, der viser noget om hvordan, men det her det er bare for at vise, hvordan I første gang kommer over. I kan se, at jeg er inde i Gotlands PDV'en. Jeg har ikke logget ind endnu. Jeg kan se, at der er faktisk her 3 faner, som er tilgængelige, uden at jeg er logget ind. Det er sådan, man kan bygge TwinSpace op, så noget er tilgængeligt. Default er det gemt for alle. Man skal altså være logget ind, men her har vi altså valgt af programmet og praktisk info og projektidéer. Der er ikke sikkert, der ligger noget, men jeg kan se, at jeg logger lige ind, og da jeg allerede var logget ind over i desktoppen, ja, så vil jeg komme direkte ind nu. Og I kan se, nu har jeg så fået noget billedgalleri, og jeg kan også se lidt mere med, at der er billeder af de lærere, der er med. Jeg kan faktisk se alle de deltagere, der er i projektet. Det vil sige alle dem, der har været inde. Hvis ikke man har været inde i det her, ligesom jeg lige præcis gjorde nu og gå i går med TwinSpace, så vil jeg ikke stå her, selvom jeg er inviteret. Det er først, når folk har været inde, at det vil fremgå her. Og det er også her, I kan se, hvornår folk sidst har været inde. Og der er projektaktiviteter, der er lavet og så videre. Og det kan I se i den anden lille video. Men på hjemmesiden kan I i hvert fald se, hvad der senest er sket. Der er sådan en lille logfil. Mia har været inde og gjort noget, og Christine har været inde og så videre. Men her kan I orientere jer. Der er en blog og så videre. Vi kan gå ind på de forskellige programmer. Men det var for at vise jer kort, hvordan I kommer ind i et TwinSpace og laver et projekt eller inviterer jeres elever og så videre. Tak skal I have.